Jakob og jeg er blevet velkommen til 30.000 glade studerende. Der var det fuldstændig vanvittigt at høre et brøl fra, jamen, hvad der føles som hele Aarhus. Lyde fra alle sider af en. Vi stod ude på midten af Tømmerflod og havde ikke sagt ret meget, for vi nærmest blev blæst omkuld af alle de glade studerende. Og det var fuldstændig vanvittigt. Mit navn er Frederik, og jeg var arrangør på Kapsejladsen 2018. Af mange uransagelige veje, så var det gået op for os, at vi havde adgang til en gummibåd, og vi har nok haft adgang til to, og at vi så ville starte en sejlads hernede på søen, som på, skal man sige, i sin opsætning og i sit, i sin karakter skulle minde om de her otte ro kapsejladser mellem Cambridge og Oxford, som hvert år løber af staben på River Thames. Jeg hedder Jens Vinder Jensen, og jeg var medarrangør for en bilikus for kapsejladsen i 1991. Selve kapsejladsen, som jeg husker det, foregik nogenlunde her, hvor den foregår i dag. Og så sejlede vi frem og tilbage efter de gængse regler, at man tager herover, bunder en øl og løber 10 gange rundt om den og sejler tilbage igen. Der har stået en 20, måske 30-40 mennesker over på den anden side og kigget på festen her. Med hensyn til, hvem der vandt kapsejladsen, så er der ikke så meget tvivl om det. Umbilicus vandt altid dengang. Dels fordi vi var vanvittigt gode, jo, men også fordi alt var tilladt. Vi var så heldige at få det gyldne bækken med hjem i år, efter at have sejlet et vanvittigt første heat, hvor bølgerne gik rigtig højt, og siden da en finale, hvor bølgerne gik, og muligt endnu højere. I det øjeblik, vi vandt, der kunne jeg se alle de andre umbier sprang vandet over på den anden side. Man kunne se allerede, da de ramte vandet, var der nogen, der også fik tår i øjnene. Det var simpelthen helt vildt vanvittigt, og det er noget, som de har kæmpet for igennem rigtig mange måneder, og nogen igennem flere år. Det gyldne bækken var ikke gyldent i starten. Det var ikke, vi købte hos en helt almindelig hospitals grossist, og som var med ret tidligt. Jeg tror ikke, det var der ved den første alas, men ret tidligt kom det her bækken på dagsordenen og var det, vi sejlede om. For at kunne få kapsejladsen til at fungere, så er der selvfølgelig et hav af frivillige, som hjælper med en hel masse forskellige ting. De frivillige, de hjælper med at sætte op, de hjælper med at afvikle en masse ting på dagen, og så hjælper de også med at gøre parken ren og pæn igen bagefter. Grunden til, at jeg var med til at arrangere kapsejladsen i år, det er fordi, jeg brænder rigtig meget for de frivillige fællesskaber, og det med at stable noget på benene, som er kæmpestort og til glæde for rigtig mange. Jeg har tænkt over, hvorfor at man ligesom melder sig ind i en festforening. Der er også mange andre ting, man kunne tage sig til på studiet, og jeg er ret sikker på, at det, der fik os til at træde ind i festforeningen, det var det, at man kunne se, at der var andre, der havde det sjovt, og de havde en fest der. Jeg synes, den udvikling, kapsejladsen har været igennem siden starten, har været helt fantastisk og helt fænomenal, og er helt uforståelig for en, der har været med til at starte det. Det her er Umbilicusrum. Det er medicinsk festforening, og det er hernede, at festforeningen holdt til igennem rigtig mange år efterhånden. Her rundt på væggen kan man se de tidligere medlemmer helt tilbage til 92. Jeg tror, der kommer til at gå lang tid, før jeg helt har forstået sådan alle de store oplevelser, vi egentlig havde den dag, og hvor stort det egentlig var. Har du gode minder fra din tid på AU? Del dine billeder med os på Facebook eller Instagram.